Hvad så allesammen, og velkommen til den her video. I dag, der har vi noget helt specielt med. Og det er simpelthen noget nyt på kanalen. Eller, ikke helt nyt, men det er forholdsvis nyt. Det er nemlig pakåbning. Og jeg skal åbne mine rewards for den her weekendliga. Jeg fik simpelthen 38-2. Og det var simpelthen ikke nok til top 100, da jeg spillede om natten og fik ret dårlige skill points. Så vi fik Elite 1, det er League 1, Team of Season. Så jeg kan lige starte med at se mit hold. Sådan her ser min hold simpelthen ud, det jeg spillede med weekenden. Jeg spillede bare med Fairman Team of the Group Stage i stedet for Armager. Jeg fandt så ud af, at jeg havde ham i klubben, så det er derfor, jeg bruger ham nu. Det var simpelthen det at holde in-game og skifter til Diamanten og spiller med Suarez på offensiv, de her to på toppen. Vidal på defensiv, Pogba skifter ind i stedet for Enzo. På venstre central midt og højre central midt spiller Modric. Og så forsvaret, som det ser ud nu. Min custom tactics, de er meget, meget standard, meget simple. Men vi har simpelthen nogle Elite 1 rewards, vi skal åbne i dag. Jeg tænker mig, at vi skal claim den nu. Så lad os bare prøve at claim den. Okay, Elite 1, 38 wins. Mærkeligt, at man skal have 38 wins. Det viser bare, hvor højt niveauet er på PlayStation, altså. Men vi får simpelthen en League 1 SH pakke. Og 100 pakker, dem gemmer vi til morgen. Der er kun, okay, vi får simpelthen kun to sjældne i de her to pakker her. Der kommer simpelthen også stream senere i dag på min kanal, eller på min Twitch-kanal, så der er link i beskrivelsen til min Twitch-kanal, så I kunne hen og følge min stream. Så vi starter simpelthen bare ud med den første. Spændende, jeg har aldrig åbnet de her, det er der ingen, der har åbnet de her League 1, nogen her med Team of Season, så lad os prøve at åbne nummer 2. Vi får en walkout. Jeg kigger ikke på fladet. Hvem er det? Okay, lad os se, hvem det er. Er det Franke? Det er gult. Hvad er gult? Det er Columbia, det er Falcao. Okay, det er Falcao, det er sindssygt nok. Hvad er han rating? 92 rated Falcao. Okay, det er sgu sygt nok, Jeg ved ikke, hvad han går for, men altså. Men jeg vil sige, det er sgu sygt nok. Det er sgu sygt nok Falcao. Der var endnu en walkout, der var to walkouts i den her pakke her. Så lad os se, hvad Falcao han går for. Han går for en 150.000, det er sgu meget godt. Og ham er Gomis, jeg tror ikke han går for så meget, men en fin første pakke her. Han går for en 25k. Så de to her sender vi bare til transferlisten og hopper direkte ind til næste pakke. Prøv så her, hvis man er kommet til top 100 den her weekend her, og I har valgt Team of the Week, så har du fået garanteret alle de her guldspillere her. Og Vidal han går altså næsten for, han går for 600.000, i går der gik han for 1 million. Mkhitaryan går for en 500, ej ikke helt, måske en 300-400.000. Det her, det er fint. Fin start. To walkouts. Lad os åbne den. Kom så. Det er walkout igen. Okay, hvilket flag er det? Please, Lacazette. Det kunne lige redde det hele. Det er Frankrig. Lad os spise. Please. Det er angriber. Nej. Det er ikke Lacazette, vel? Det er Gomis igen. Jeg troede, det var Lacazette, mand. Nej, hvor er det en troll, det her. Jeg troede, det var Lacazette, det der. Åh, her. Det var sgu en kæmpe troll, det der. Nej. Jeg lukker øjnene. Det var ikke en walkout. Okay, det var ikke særlig godt, det der. Og han går alligevel for en 50k, og Gomis han går kun for 25. Så vi tjente en, hvad tjente vi? En 250.000 på de her pakker her. Det er decent nok, men når man tænker på, at det kunne have været Lacazette, det her, som går for en, vi lige går ind og kigge, hvad han går for Lacazette. Nogle spillere så var meget bedre. Okay, jeg skal se. Supersits her. 100k. Glik. 65k. Så jeg kunne Silva her. 600k. 400-350 eller sådan noget. Mbappe. Går også for en 350. Og det vi får, det er Gomis, som går for 25 eller sådan noget. Bedre held næste gang. Men yes. Tusind tak fordi I gad at se med den her video. Det er så der er kæmpe pris på. Jeg håber I kunne lide sådan en slags pakåbning her for mine rewards. Der kommer til i fremtiden at være gameplay af mine sidste 10 Foot Champions kampe. Så glæder jeg til det. Det er der mange der har spurgt om. Så selvfølgelig skal I have det. Og jeg sætter kæmpe pris på jeres gode respons for tiden. Vi rammer sgu, jeg tror ikke at sige noget, men det kan godt være med den stigning vi har lige nu, vi snart rammer de 1000 abonnenter allerede. Så det er jeg super taknemmelig for. Og hvis vi ser flere pakåbnings i fremtiden også, så smid en like på den her video. Gå ind og subscribe på min kanal. Og selvfølgelig, mine sociale medier, de ligger også nede i beskrivelsen, så hvis I begynder at følge min Twitter, Facebook og
Twitch-kanal, så vil jeg sætte kæmpe pris på det også. Men der er ikke andet at sige end tak fordi I så med. Vi ses næste gang.